Velkommen til Café Luna. Café Luna er en hyggelig café i hjertet af Aalborg. Her kan du nyde en varm kop kaffe eller en god middag. Vi tilbyder et bredt udvalg af specialøl. Nyd en kold fadøl fra Royal, eller lad tjeneren sammensætte et ølbræt med fire spændende varianter af smagsoplevelser. I samarbejde med vores vinleverandør ønsker vi at skabe mere vinkultur. Vi afholder blandt andet spændende vinsmagningsevents og har i samarbejde med vores vinkonsulent sammensat et alsidigt sortiment af kvalitetsvine. Vi serverer også alle vores vine på glas. Vi laver alt mad fra bunden og anvender altid de bedste råvarer. Vi går aldrig på kompromis med kvaliteten. Vi ses på Café Luna. Her får du mere, end du forventer.